Det går faktisk meget godt med dansk fiskeri. Eller gør det? Velkommen til Fredagsfisk her på YouTube. Sidste fredag, der fik fiskeriet en gave. En gave, som man måske helst havde været foruden. De kystfisk, som for et par år siden blev taget fra nogle fiskere og givet til kystfiskersegmentet, de skal nu tilbage til de fiskere igen. Men nu sker det. I stedet for at give dem gratis tilbage, så skal de kunne udlejes. Og nye fiskerier, nye licensfiskerier, skal også kunne sælges til de fiskere, der måtte være interesseret. Jeg forestiller mig, at det giver nogle problemer med for eksempel sortmundet kutling. Hvem vil give penge for at fiske den, når det er så bøvler besværligt, og i øvrigt afsætningen heller ikke er sikret? Det er lidt som om den her gave, som man vil give fiskeriet, at den er en gave, som er uønsket. Og det er nogle gange sådan med gaver, at man ikke kan aflevere dem tilbage. Og om ikke andet, så må vi jo se, hvor det bærer hen. Og man burde jo tro, at der snart ikke var plads til flere pakker. Jeg var sidste fredag på generalforsamlingen i Tyborn, og en af de ting, som slog mig på generalforsamlingen, var, at der kom en debat omkring sæler. Sæler har ellers været et østersøproblem, men det er så sandelig også blevet et nordsøproblem. De begynder også at æde af fisken i Nordsøen, og der er røster frem om, at fisken forsvinder fra Nordsøen. Hvad sker der? Hvorfor sker det? Er det sælerne, eller er det andre, der spiser fisken? Det er ærgerligt, at der ikke er nogen, der vil tage det alvorligt. Og som en af fiskerne sagde på generalforsamlingen, de skal selvfølgelig reguleres. Var det mørksejlen, der åd en hel bestand af en fisk, ja, så skulle den selvfølgelig også reguleres. Akkurat som vi regulerer andre ting på land. Sælen har været på dagsordenen i 5, måske 10 år endda. Og der er ikke rigtig nogen, der har taget det alvorligt. Der havde været nogle små politiske dryp. Men det er nødvendigt, at man tager et ordentligt skud og får reguleret den sælbestand. Fordi ellers så er der ikke meget fisk tilbage. Det er jo også synd for den fisk, at den bliver ædt. Og når fisken forsvinder, så forsvinder mulighederne for at drive fiskeri også. Omkring Lillebælt er fisken meget ilde stedt. Fisken er i hvert fald forsvundet. Derfor må man kigge på alternative muligheder. Og det var også derfor, at fiskeriminister Eva Kjer Hansen i mandags var på besøg i Middelfart. Hun spiste ulkehaler, hun spiste kongsnegle og blæksprutter, hentet op fra Lillebælt. Og måske er det det, der skal til for at få fiskeriet frem igen i de indre farvande. Måske er det det, vi skal til at tænke på, er andre arter, alternative arter. Det er måske ikke nødvendigvis bare torsk og rødspætter. Og så lige det der med, at det går rigtig godt i fiskeriet. 688 millioner kroner er vi nået op på i omsætningen i år. Og det er 30% mere end sidste år. Det skyldes primært, at makrelfiskeriet har været overordentligt stort og overordentligt godt her i 2019. En af årsagerne til det kan være Brexit. En anden årsag kan være, at makrellen her på 2. marts har mistet sit MSC-status. Men er den fanget før 2. marts, så kan den fortsat sælges som MSC-fisk. Det var alt her fra Fredagsfisk. Vi ses igen næste fredag. Og husk på, at hvis du gerne vil abonnere på kanalen, så går du ind på din Gmail-konto. Og der kan du finde YouTube ind. Og når du åbner den vej op, så kan du trykke på abonner. Jeg har et mål. Og det hedder 100 abonnenter inden for kort tid. Lige nu er vi omkring de 72 abonnenter. Så hvis du gerne vil hjælpe mig til at få flere abonnenter, så er det jo en af dem, som jeg har brug for at få hjælp fra til at trykke abonner på min kanal. Tak for at du så med. Tak fordi du lyttede. Og vi ses næste fredag.